Jeg sidder her med Carla. Hun er en rotte på 15 måneder, og hende skal jeg træne de næste 14 dage. Hvorfor skal jeg det? Det skal jeg, fordi at det er, at hun er så nervøs. Hun er nervøs ved mennesker, og vi har snakket med mor og far om, at hvorfor det højst sandsynligt er sket. Og det er det. Det er også ligegyldigt. Hun er nervøs ved mennesker. Hun bider dem ikke. Hun har ikke bidt nogen endnu, og det gør hun heller ikke, fordi hun kun er 15 måneder gammel. Men hvis ikke man gør noget ved det her, inden de bliver 2-2,5 år, så får de så meget styrke, altså mental styrke, at de godt kan finde ud af, hvis de bliver trukket op i en krog, og så kommer til at gøre det. Og det skal det jo ikke være. Ved du hvad? Hende her kommer vi til at filme i de næste 14 dage, sådan i processen. Hvad er det, jeg gør? Hvordan er det, at jeg egentlig træner hende til, at det er, at mennesker ikke nødvendigvis er verdensklasse, men at man kan leve med, at der er et menneske, og man i hvert fald ikke er bange for dem. Og hvad er alternativet til at gå hen til et menneske og måske få en godbid for dem, og der kan ske noget, ikke? Altså, der kan ske nogle gode ting. Så I kan følge med ind på vores VIP Academy. Selvfølgelig ikke de næste 14 dage, fordi der skal vi lige filme hen og lave alle de her forskellige ting. Men alene det at få fysisk kontakt, det vil sige æge og alt det her, der er hun slet ikke, og vi har jo lige fået hende ind. Men jeg kan røbe over for jer et lille trick, som vi bruger. Nu skal jeg se, om jeg kan få hende til det. Men et lille trick, vi bruger, hvor det er, at hun træffer valget om at røre ved mig, og det ikke er mig, der rører ved hende. Det kan vi gøre sådan her, ved at kalde på hende, hvis hun kommer. Carla? Carla? Kom, skat. Jeg har en godbid. Får hende til at sidde ned. Jeg tager min hånd frem sådan her. Kan I se, der rørte hun ved den. Og kan I se, så tager jeg godbiden sådan her. Her siger hun, jeg kan give på hovedet, og det er rigtig godt. Det er rigtig fint. Hun er jo allerede begyndt at sige, hey, det vil jeg sgu gerne, det der, Henrik. Kan jeg se, jeg tager godbiden sådan her, og så tager jeg den ned under min hånd. Sådan der. Så er det hende, der rører ved den anden hånd. Altså, så det ikke er mig, der egentlig, jeg stikker hånden frem og siger, det er okay. Og så er det hende, der fysisk faktisk skal røre ved mig. Det er bare sådan en lille bitte trick til, at sådan kan man altså også gøre, fordi hun, jeg vil gerne have godbiden. Det ville hun ikke med alle mulige andre mennesker. Det gjorde hun også, da hun kom nu her i går omkring det her med mig, fordi jeg godt ved, hvordan jeg skal gøre det. Og hvis I også ved, hvordan I skal gøre det, så kan I jo selvfølgelig også gøre det med hunden. Men I kan følge med derinde. Så jeg kan også ryge mig over for her. Det var så den ene ting. Den anden ting, det er, at jeg skal selvfølgelig blive hendes bedste ven. Det ved hun ikke endnu. Men det vil jeg også gøre igennem leg. Altså igennem sådan lidt, nå, hvad så? Skal vi lege, skat? Du ved, omkring det her. Hun er lige kommet herud nu, og vi har lige lavet den her, så derfor har hun selvfølgelig travlt med egentlig at... Hvor fanden er hende? Altså, hvad går alt det her ud på? Der har været mange hunde før hende. Hvad så, skat? Kan se? Jeg prøver at invitere hende. Ja. Hvad så, skat? Ja! Ja! Så er det der. Ja! Ja! Og så lave noget af det her. Hvad så? Ja! Ja! Det er jo godt, skat. Så vi egentlig får hende... hvad så, skat? Se her. Værsgo. Sådan der. Så vi egentlig får det her humør frem i hende, i stedet for. Og så hun finder ud af, at... Hvad fanden er du for en størrelse? Du er egentlig meget sjov legefætter. Ja, ja. Og der skal vi hen, inden at vi jo selvfølgelig kan lære hende alle de andre ting. Hun skal jo have tillid til mig. Hun skal jo kunne læne sig op af mig, når hun bliver nervøs. Hvad er det, hun... Hvad skal jeg så gøre? Og det skal jeg så lære hende efterfølgende. Men det er det, vi gør. Så følg med derinde. Ikke her på Facebook. Men inde på vores VIP, så vil I kunne se det, de her 14-dages træning, vi laver med hende. Så hvad så, skat? Hvad så, skat? Hvad så, skat? Hvor fanden blev du af? Der var du.